Hej og velkommen til. Jeg tænkte lige at lave en lille opdatering på avissituationen, skorstræk arbejdssituationen, som er den, at jeg blev nødt til at sige aviserne op, fordi jeg trækker min boligstøtte. Så nu skal jeg ud og prøve at være på et beskyttet værksted, der er via værksted, tror det her. Hvor jeg skal prøve at være lidt og se, om det er noget for mig. Så det glæder mig egentlig lidt til. Lige nu der er jeg blevet godkendt til det, det hele. Så venter jeg bare på, at vi får lavet opstartsmøde. Og lige skal vi se lån på værksted, og lige skal at vi være helt gode på, og de skal finde ud af, hvad jeg er for en, og alt sådan noget. Så det bliver helt spændende. Så ja, det er sådan set det. Så nu har jeg haft min sidste omdeling med aviser i tirsdag, sådan set. Jeg tror, det er de sidste onsdag, aviser i onsdag. Det gør jeg også onsdag, det er de sidste, men den der. Så er der blandt andet tirsdag, sådan set omdeling, der jeg har de sidste i. Så ja, sådan er det jo. Som ellers, så sker der egentlig ikke det store. Så i næste uge, der er ikke noget, jeg skal lave. Jo, anden end bare at slappe af og glæde mig til at vente på, at vi får stillet et jobstartsmøde til via værkstedet. Og ja, ellers så er det... Ja. Ja, sådan er det. Så nu må vi se en. Som jeg tænker, det var alt for i dag. Hvis du kunne lide videoen, så like den rigtig gerne. Hvis du kan lide det, vi går og laver på, det jeg går og laver på kanalen, og så gerne vil se mere, så abonner på, så tryk på den lille abonner-knap der, på abonner-knap. Og den lille klokke ved siden af os, så er du sikker på, at du kan glemme af videoer. Og ellers så kan du følge mig på Instagram, Twitter og Facebook. Links kommer ned i beskrivelsen hernede. Ellers så ses vi bare i min næste video. Ses!